JJ, siden sidste sæson, den sæson, der kom ny træner til Jordan i form af Andreas Alm. Hvordan har det været? Det har været godt for alle, at man starter lidt fra scratch, og Andreas er kommet med nogle nye idéer, nogle nye fokuspunkter og justeringer, som vi har at arbejde med, og det har vi gjort de første 4-5 dage her, givet den gas. I dagligdagen, hvad er der anderledes? Men Andreas er lidt mere, i hvert fald her i starten, hvor han gerne vil have en ny spillestil implementeret, så er der lidt flere møder, og vi går lidt mere i detaljen og snakker om tingene og sætter video på træningerne også. Så det er en grundig her, vi har fået ind. Det handler om, at når vi går og træner på nogle ting, at vi så også kan snakke om dem bagefter, sådan at vi er enige om, hvad det er, vi taler om. Fordi nogle gange kan det være svært at huske den og den situation, og der skulle du have rykket en halv meter. Så ser vi på video, så kan vi snakke om det der. Og din form og din tilstand, hvordan er du kommet tilbage? Jeg er kommet fint tilbage. Jeg har været på banen alle dagene og trænet fuldt med, så jeg har det godt og har selvfølgelig holdt mig fint i gang i ferien også. Og så snakker vi om din form. Truppen generelt, hvordan synes du, det ser ud? Jamen, det ser fint ud. Som sagt, nu ny træner, og alle skal vise sig frem på nye, og alle har mulighed for at vaske tavlen ren og starte forfra og give nyt indtryk, og endda også på en træner, som jo ikke er dansk og er fra Superligaen, så man er ikke på forhånd placeret i en kasse, så alle har mulighed for at udtrykke sig på ny. Og så i morgen, der spiller vi første kamp. Niveaumæssigt, der er det nok ikke den helt store udfordring mod Hårby. Hvorfor glæder man sig alligevel? Nej, det er jo altid hyggeligt at tage ud til de her øens holdklubber og ud og vise flaget og give noget af sig selv. Vi glæder os som altid, og det bliver en fin oplevelse at starte med at træne med de unge drenge, så det bliver sjovt.